Kim Falk fra Sverige. Og ja, det var en hård modstander. Og jeg synes, jeg dominerede kampen. Jeg har god overblik. Jeg kunne se, hvad han lavede. Så ja, jeg har kampen om 3 uger, for nu tager jeg igen. Tilbage til træningscenteret, og så bare træne hårdt. Ja, jeg skal med Mikkel Lund fra McKinta, så det bliver en god kamp. Og ja, jeg vandt. Det var det vigtigste. Så jeg gør et klap med Mikkel Lund. Tjuk de.